spørgsmål, som er vigtigt at have med. Så for det første, så er det ret svært at starte noget op her i vort land. Men selvfølgelig, selvom det er svært at starte noget om, så skal man også ture og prøve sig frem. Som overordnet, så synes vi, at det er vigtigt at se på med hensyn til kartofler og grøntsager, at man forsøger at få sat noget i gang. Det er ikke hos forholdene, det skal foregå, hvis man skal sætte sådan noget i gang, for de har rigeligt at se til i forvejen. Det man bør tænke på, det er, at man så ved siden af får skabt nogle bønder, som kun har med grøntsager og kartofler og sådan noget at gøre. En ting, man også skulle tænke på, det er oppe i Nordgrønland. Nordpå, der er der nogle steder, hvor det også er dejligt varmt om sommeren. Så de steder kunne man også begynde at tænke på. Samtidig så skal vi også tænke på, når man prøver på at starte noget op, så er det ret dyrt, og det kræver investering. Derfor har vi fra vores parti af også tænkt på, at vi bør begynde at tænke på skattefritagelse eller skattelettelse i det første år, sådan så man har noget at starte op med. En anden ting, som jeg også synes er værd at tænke på, vores nabo Island, de går meget op i at være selvforsynende. Det er en streng regel, de har, hvor de så begrænser varer, der kommer udefra. Så nogle ting kunne vi også begynde at tænke på. Og med hensyn til, nu har der lige været får- og lammeslagtning her i byen. Hvor meget lever og indvold man smider ud. Men når vi kommer i butikkerne, så kan vi købe leverpostej, svineleverpostej til næsten ingen priser. Altså, sådan nogle ting burde vi også kunne producere selv. Men igen, det koster, men så er vi også nødt til at investere i det, for at få det til at køre. Ja, vi er nødt til at investere, hvis vi skal sætte noget i gang her i landet. Ja, tak. Vi skal snart gøre det her færdigt. Vi skal over til Michael Rosing fra Demokraterne. Ja, tak. Det skal jo ikke lyde som om, at jeg ikke kan lide sydgrønlandske fødevarer. Jeg elsker sydgrønlandsk lam. Jeg er virkelig glad for de grøntsager, der producerer sådan noget. Det er virkelig, virkelig dejligt. Problemet er, at hvis vi kan vælge mellem at få selvforsyning med grøntsager, eller få et landbrug, der rent faktisk kan betale sig. Vi kan ikke få begge dele, fordi landbruget hernede, det kan umuligt konkurrere med de stordriftsfordele, der findes alle mulige andre steder i verden. Det ender så med, at enten så skal vi subsidiere landbruget, og så bliver det dyrere for os alle sammen. Og det kan kun lade sig gøre, så længe vi har penge i kassen. Eller også så skal vi lave importtold, sådan at fremmede fødevarer bliver dyrere end i de grønlandske fødevarer, og så bliver det dyrt for de mindre bemidlede. Så det er simpelthen en klemme, som jeg bare ikke vil ind i. Men ja til udvikling af landbruget, ja til viden og modernisering, det er det, der er vejen frem. Men selvforsyning for selvforsyningens egen skyld, det er ikke en farbar vej. Okay. Ole Thorleifsen, ganske kort, så skal vi lige have Peter Larsen op til mikrofonen. Tak. Der bliver fortalt i går, at mindst en mand har søgt om tilladelse til at holde krise her i Narsaq. Og det synes jeg er godt. Men han har aldrig fået svar på, om han må. Vi spiser grise alle sammen, hver eneste dag. Og vi bruger masser af penge på grise. Og en gris kan give en hel masse arbejdspladser. Og den spiser alt. Både kul og selvkød, og den kan spise alt. Så hvorfor ikke holde grise her i Grønland og være selvforsynende? Det burde være vejen frem. Okay, tak. Det kan være, at det har givet nogen en tanke. Peter Larsen, du har 2 spørgsmål. Vi kun nå det ene, så du får lov til at vælge et spørgsmål. Okay? Ja. Værsgo. Forud i pausen, der blev jeg spurgt, om jeg skulle stille et spørgsmål. Jeg kunne ikke nå det grønlandske, jeg kunne kun nå det danske, og vedkommende jeg kan tale spørge om det var på engelsk. I sandhed er det også et engelsk spørgsmål. Jeg er globalt orienteret Inuk-produkt af nutiden, og mit spørgsmål er følgende. Ifølge nogle velkommen kandidat eller parti skal være så geopolitisk velbevandret i forbindelse med nogle aftaler med multinationale selskaber og ISDS International State Dispute Settlement er en tvistmekanisme.
Så frem det bliver aktuelt med Grønland, med Grønlands handel med omverdenen, hvad vil I eller du agere i forhold til det, hvis det bliver aktuelt? Grønlands handel med omverdenen og State Dispute Settlement. Hvordan vil man agere i forhold til det? Investor State Dispute Settlement. Settlement. Ja. Jeg ved ikke rigtig, om der er nogen, der forstår det her, fordi jeg gør ikke helt, fordi jeg har ikke sat mig ind i, hvad det her Investor State Dispute Settlement står for. Men, ja, Michael Rosing. Altså helt kort, så går det ud på, at hvis man laver aftaler med selskaber, hvis et land laver en aftale med et selskab, så i nogle af de aftaler, så bliver der skrevet ind, at tvister skal afgøres et andet sted end i det land, hvor aftalen er blevet indgået. Nu har jeg glemt præcis, hvad det var, men der har været nogle frygtelige eksempler i Sydamerika. Og det er faktisk relevant for Grønland. Fordi hvis man for eksempel indgår aftaler med internationale mineselskaber, og man ikke er helt sikker på, hvor tvister skal afgøres, så vil de i værste fald kunne åbne en mine, lave en masse svineri, rejse og så sige bye. Fordi at de tvister afgøres et andet sted end her. Så det er en meget vigtig detalje at tage med. Det er også en af de detaljer, som jeg synes, man skal overlade til internationale eksperter, som vi er nødt til at kalde ind, når vi engang skal lave de her aftaler med fremmede firmaer, for simpelthen at være sikre på, at de ikke, tager røven på os. Ja, men det gør de jo ikke. Det kan vi jo høre på alle kandidaterne her i aften, at der er ingen multinationale selskaber og kæmpe selskaber, der tager røven på Grønland, Michael Rosing. Det kan man selvfølgelig ikke fuldstændig garantere, at de ikke gør. Men det er netop et godt eksempel på... Jamen, ifølge kandidaterne, så kommer de jo aldrig til at gøre det. Det kan vi alle sammen sidde her med og sige, men det gælder virkelig om, når man laver den her slags aftaler, og så være sikker på, at den her selvforsyningstanke, den ikke går for vidt. Fordi vi har nogle dygtige jurister her i landet, men jeg er ikke sikker på, at der er nogen, der er dygtige nok til at håndtere den slags. Og der er vi altså nødt til at kalde de bedste kræfter ind, vi har råd til at betale. Ja, tak. Aya, du havde hånden oppe. Ja, tak. Aya Kamnitz Larsen fra Inuit Ataqatigiit. Jeg vil ikke sige, at jeg er ekspert i det her område. Det vil jeg være ærlig at sige. Generelt så tænker jeg, at Grønland har behov for vækst, og vi bliver nødt til at kigge på nogle forskellige muligheder i forhold til at skabe den her vækst. Omkring lige præcis den her ekspertise, tænker jeg, at det er noget, som vi bliver nødt til at hente udefra. Så der vil jeg sige, at der vil jeg give Michael Rosing ret. Noget af det, som jeg synes godt kan være lidt en udfordring i forhold til Grønlands handel, i forhold til omverdenen, det er, at netop den her stabilitet, som vi har talt om, og den her troværdighed, som jeg også synes er blevet svækket det seneste tid, er også med til, at det er enormt svært at få blandt andet investorer i forhold til mineindustrien, men også på andre områder. Så det er enormt vigtigt, at vi netop sikrer den her gode regeringsførelse, og vi sikrer en enorm gennemsigtighed i forhold til den måde, vi agerer på, fordi at det er det, der er med til at tiltrække investorer til Grønland. For det har vi behov for. Vi har behov for væksten. Ja, tak skal du have. Vi skal over til Jakob Abelsen fra Adasut. Jeg har kun en ganske kort tilføjelse her. Jeg synes, der er så mange vigtige ting, vi skal tage op, så jeg synes, vi skal springe videre til næste punkt. Jamen, det har du så ganske ret i. Vi lukker nemlig lige om lidt. Jens Erik Kirkegaard, Siumut. Mange tak. Det er et interessant spørgsmål. Handel med omverdenen er meget vigtigt for Grønlands økonomiske udvikling, og investeringer udefra er nødvendige for at få gang i vores økonomiske vækst på vejen mod at skabe nye jobs. Derfor er jeg også enig med dem, der har udtalt sig omkring emnet. Ekspertbistand i forhold til aftaler er en vigtig del af vores udvikling. Omkring om et mineselskab i Grønland, der må udvinde mineraler, skal være et grønlandsk registreret selskab. Og man skal også huske på, at før du må komme i gang med en mineaktivitet,
der skal du have en nedlukningsplan for den dag, du lukker en mine ned. Hvordan vil du gøre det? Og det skal godkendes af eksperter, som naalakkersuisut bruger som rådgivere. Og vi skal huske på, at pengene skal afsættes på forhånd. Så du må ikke tage det første spadestik, før pengene er lagt ind på en konto, som Grønlands Selvstyre har adgang til. Så selv hvis et selskab skulle stikke af eller gå konkurs, så har man afsat penge og en nedlukningsplan for, hvordan man vil afvikle en mineaktivitet. Tak. Vi har kun en tilbage på listen, og så går vi over til afslutningsminuttet. Aya Chemnitz Larsen. Ja, Rønner. Jeg synes, det er interessant at høre, at de er enige med os i forhold til det her med troværdighed. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan I har tænkt jer at sikre, at der ikke er så mange negative sager, som der har været, og som jo ikke kun har haft en betydning i Grønland, men som også har haft en betydning i forhold til Grønlands omdømme udenfor. Fordi hvis I gerne vil have troværdigheden, så tænker jeg også, at der skal ske nogle ting, fordi jeg oplever ikke, at troværdigheden er der i dag. Ja, vi er nødt til lige at have et ganske kort svar fra Jens Erik Kirkegaard. Jeg synes, troværdighed er et vigtigt emne i den her valgkamp, og troværdighed er netop det, som Siumut går til valg på også. Selvfølgelig skal Grønland være et troværdigt land, og i Grønland er et retssamfund. Når et selskab laver en aftale med Grønland, så er det noget, man kan regne med også gælder, også selvom det er et demokratisk valg. Jeg synes netop, at det grønlandske folkestyre, det grønlandske demokrati fungerer. Det er derfor, vi har valgt, når der er behov for det, og højst 4 år ad gangen. Derfor er det også vigtigt at holde øje for, at indenrigspolitiske emner er indenrigspolitiske emner. Selvfølgelig skal Grønland være et land, man kan stole på, og det kan man også. I forhold til politisk stabilitet, der snakker man omkring, at Grønland er et land, hvor der er mulighed for optøjer eller krige eller lignende andre tilstande, som man kan se andre steder i verden. Grønland er et politisk stabilt land, og det er det, selskaberne efterspørger. Tak skal du have. Det er blevet tid til at slutte. Vi er ved vejs ende. Partierne de får nu 1 minut hver til at slutte af med, og vi begynder med dem, vi sluttede med sidst. Det er Parti Naleraq. Værsgo, jeres minut begynder nu. Tak, Parti Naleraq. Per Rosing. Samfundet er i krise. Parti Naleraq står for et reformarbejde, der vil løfte landet økonomisk og give mere tryghed. Vi skal finde flere finansieringskilder, blandt andet bedre udnyttelse af landets levende ressourcer, blandt andet liberalisering af selvstyrede virksomheder og blandt andet udvikling af turisterhvervet. Og så skal vi også finde besparelsesmuligheder, blandt andet mere effektiv centraladministration, hævelse af pensionsalderen i første omgang til 67 år, og det medfører færre overførselsudgifter og større skatteindtægter. Godt valg den 28. november om 23 dage. Ja, tak til Parti Naleraq. Vi skal over til Atassut og... Undskyld, øjeblik. Værsgo, jeres minut begynder nu. Ja, Atassut er et politisk parti med en grønlandsk liberalistisk grundholdning med dybe rødder i de gamle grønlandske kultur. Som navnet Atassut angiver, bygger partiet på fællesskab og samhørighed mellem alle grupper i de grønlandske samfund. Atassut arbejder for et grønlandsk samfund, hvor det enkelte menneskes muligheder og rettigheder fremmes mest muligt under hensynstagen og respekt for andres rettigheder. En sådan gensidig respekt fremmes bedst i at samarbejde mellem alle grupper i de grønlandske samfund. Atassut vi skaber et tolerant og åbent samfund. Alle i befolkningen, uanset herkomst, skal motiveres til at deltage aktivt i samfundets udvikling. Atassut arbejder for at skabe et dynamisk, moderne og internationalt relateret samfund, hvor alle i befolkningen er drivkraft. Samfundet skal udvikles og udbygges i tæt dialog med alle grupper i befolkningen. Tak for i aften, og god valg. Ja, tak. Det var minuttet. Vi skal over til Inuit Ataqatigiit. Værsgo, jeres minut begynder nu. Ja, Rønner. Jeg talte i dag med en mor, som havde mistet sin mand til kræft, havde mistet sit arbejde, og havde en søn med en sygdom, som hun ikke kunne få hjælp til. Jeg synes, vi er et fattigt samfund, når vi ikke kan hjælpe folk, som har allermest behov i vores samfund. Vi har ikke alle friheden til at vælge. Vi kan ikke blive ved med at tro på, at vi kan leve af flotte ord. Der er behov for handling.
Vi har behov for, at der er respekt for forskelligheden, og vi ser mangfoldigheden som en styrke. En styrkelse af vores land. Lad os lægge de fine ord til side og kigge hinanden ærligt i øjnene, menneske til menneske, og sørge for at samarbejde. Stem på Inuit Ataqatigiit. Vi forstår at tage ansvar. Tak. Det var lige under de 50 sekunder. Det er Siumuts tur. Værsgo, jeres minut begynder nu. Røanak. Mange tak til Naksak. Mange tak til lytterne og seerne og de gode spørgsmål og den gode debat. Siumut er et solidarisk parti. Siumut er fællesskab. Siumut er et arbejderparti, der går ind for bedre vilkårene for den grønlandske samfund. Siumut er et socialdemokratisk parti med dybe rødder i solidariteten. En stemme på Siumut er en stemme på økonomisk udvikling. En stemme på Siumut er en stemme på nye jobs. Siumut har konkrete bud på, hvordan vi får gang i den grønlandske samfunds økonomiske udvikling. Godt valg, og husk Siumut, det er nye jobs. Tak. Ja, tak. Det var også under de 50 sekunder. Vi skal slutte af med Demokraterne. Værsgo. Kære folk i Naksak, jeg vil gerne spørge, hvad I vil med jeres liv. Hvad er det for et liv, I vil føre? Jeg ved, hvad jeg vil. Jeg vil forsørge mig selv, uden at skulle forvente, at andre skal gøre ting for mig. Vi har haft landets styre af primært 2 store partier. De har kæmpet, de har gjort alt, hvad de kan, og vi tager hatten af for dem. Men vi er ikke tilfredse. Det er ikke godt nok. Det er derfor, vi stiller op her, for at gøre Grønland til et bedre sted at leve i. Vi kan stadig ændre. Vi vil ændre. Vi vil ændre landet til, at det kan betale sig at arbejde for alle. Og det skal vi gøre i samarbejde med alle partier. Godt valg. Ja, tak. Det var også under det her minut. Vi skal sige tak til vælgerne, dem der er tilbage her, og tak til kandidaterne, og tak til lyttere og seere. Det næste vælgermøde, vi afholder på den her måde, det er lørdag den 23. november i Nuuk om eftermiddagen. Men inden da, der sender vi både debatter og krydsild på både tv og radio fra studiet i Nuuk. Vi siger tak for nu.